Tag lige et skud deroppe og vis det til folket. Det er godt nok syret det her. Ja. Og der var vi så ikke op, fordi vi har ikke... Det er tysk arkitektur. Det er nemlig tysk arkitektur, når det er ældst. Yo. Godmorgen. Hovmiddag dagen så posen skulle jeg til at sige. I teltet. Og så turen i dag. Vi tager over til det der fucking Napoli-tårn i Tyskland. AKA's Slot Tower. Sådan en borg. Kæmpe fucking monsterborg, man. Det var fucking cool. Så vi skal se noget lidt større i dag. Kan være der en sjov at kravle på, eller nogle vandfald. Okay. Jeg tror, det er svært at finde noget, der er sjovere at kravle på, end det vi fandt i går. Fuck, det var en lille rute. Tjek lige en morgen op til her. Solen står lige over bjerget der. Lige kommet over nu. Klokken den er 10 over 8. Det er fucking fantastisk, man. Fucking lækkert. Godmorgen. See you on the castle. Hvem har vi der? Det er fars gris. Augustikus. Der ligger derinde, mand. Fars gris. Så har hun mit træk. Hvem har vi der, mand? Hvad så? Godmorgen, mand. Nu i morgensolen. Fucking lækkert, mand. Det er for vildt, det her. Og godmorgen i skideskuret. Så er gangsterne her på vej med cola og diverse ting og sager. Nu taber jeg hele lortet her. Hold i den der ting. Men vi er på vej. Burg Els. Vi går i en by med noget pil til et slot. Og det er målet. Jeg ved faktisk ikke, hvad det er for en by. Men det var også der, vi var i går. Og det er faktisk bare en skidegod by, fordi der er mange borge og kirker, eller jeg ved ikke, hvad det er. Det er også lige meget. Der hænger døde mænd på kors overalt, og så står der velkommen ovenover. Og man føler sig bare ikke særlig velkommen. Ikke når man kigger på sådan en død mand. Ikke når man kigger på sådan en død mand på en pind. Så tænker man, nej, det var ikke her, jeg skulle ind. Men vi finder bare et andet sted at gå ind, så... Og der er en time. Der er sådan cirka lige rundt regnet en time. Og det bliver gjort på fodmanér. På fodmanér? Yes, men vi er på rette vej. Der står Burg Els. Og der er også nogen, der går. Så det vi føler os ikke helt ved siden af. Over and out. Vi skal ind i skoven. Nu får I den lige med telefonen der. Det er lidt nemmere, når man laver selfies. Men vi kom derind. Der er ikke nogen, der har stoppet os endnu, så jeg tænker faktisk lidt, at man godt må være her. Der er også en anden person. Ciao. Eller, ja, men det er fordi, jeg er integreret italiener fra 2 år siden, mand. Har I lige tjekket det her? Fuck, man. Det er sgu da for fedt, det her. Ja. Nu begynder det sgu at ligne noget. Nu er vi sgu kommet i skoven. Og der er så også andre turister. Men dem prøver vi lige at slippe lidt udenom. Vandfaldet der. Sker der fucking blære, så har vi homie. Sidder derovre. Tager nogle gode skud. Forhåbentlig. Ej, det gør han sgu altid. Det her skal vi godt nok lige have med. Vi fandt lige en hule. Vi fandt lige en fucking hule, mand. Det er sgu syret. Det er fucking vildt, det her. Det drypper i hovedet på mig. Jeg ved ikke, om det er flagmus, pis, eller hvad fanden det er med det. Det er sikkert guano. Det er alpevand. Det er alpevand og guano. Det drypper lige der. Ja, det er syret nok. Det er fucking blødt. Det er det, jeg mener. Ud og opleve. I stedet for alt det der, man sidder på et hotel og en swimmingpool. Ja, lige præcis. Eller en og guide. det kan man godt gøre, altså, men så skal man altså også lige en gang imellem lige ud og røre benene.
Og der er bare vand op fra hele vejen tværs over den der sti der. Og Tim han... Og så er der skov, og det er fucking bare skov. Og så Tim han kigger lige op mellem træerne, ikke? Og hvad var der lige der? Yeah! Og så var der bare Jir og Borg. Jeg kunne se borgen, mand. Haha. Så kommer vi frem til Burgels. Burgels, man. Og det er fucking en borg, som man forbinder en fucking gammel middelalderborg, mand. Borg, mand. Det er en Prøv borg. at tjekke den trappe, vi fucking skal gå ned af derovre, mand. Åh, ja. Hvor sygt, mand. Yes, Det er en borg, det her. op til borgmurer og fucking borg. Fucking borg, man! Yeah! Fucking turtle power, mand. Det er fucking ninja power, Yeah, der. TNT og Nature Boy back in action! Yes, Yeah. Åh, ja. Men den deroppe, ikke? Den skal vi også op til at se. Det ved vi ikke lige, hvad er. Og der er rimelig langt op. Så der skal vi også op. Men det har ikke været et problem førhen. Nej, Så det... problemer til for at blive løst, mand. Lige præcis. Der er faktisk også meget også deroppe af. Prøv at se, hvordan rødderne fra det der træ, det bare kravler hen ad jorden der. Det ser faktisk ret fedt ud. Ja. Det er bare sådan en levende træ. Ja, lige præcis. Hen over vandet. Yeah. Så nu er vi faktisk stort set lige om lidt på den rigtige side. Yes, så. Nu er vi fucking på den rigtige side af Burgels. Vi fandt det, Thomas. Vi fandt det fucking, homie. Ja, det er for våde fødder, tror jeg faktisk. Det går godt. Ja. Det gider vi ikke, det har vi fået nok af. Ja. Prøv lige at tjekke det op, mand. Der er vores borg. Fuck, man, den er blæret. Og vi skal også derop. Aha. Det skal jeg på. Det er målet efter den der, det er den der. Ja, helt sikkert. Jamen, jeg tror også bare, det er vejen, der går derop. Og så op. Ja. Jeg tror, at hvis vi bjergbestiger derop, jamen, der går mennesker derop, mand. Jeg er sikker, mand. Så jeg tror, det er helt lortet, mand. Vi skal fucking på sightseeing. Ja. Nu kommer der trapper. Kan I se det? Trumper på trapper. Det bliver hårdt, det her. Ja, Så I ryger lommen. ses på den anden side. Trin op ad trappen. Står homie. Har løbet her. Fuck. Og nu kommer vi op til det sidste trin. Op ad trappen. Og vi er her. Vi er fucking sygt. Og prøv at tjekke den vej der. Så går vi op den vej bagefter. Der er bare dobbelt så højt. Men okay. Det kommer ikke noget. Se, vores lunger også lige blive udvidet. Hvis I kan se det, så kom vi dernede fra. Og vi er faktisk løbet op ad trapperne. Hele vejen. Stort set. Jeg får... sygt, der er langt nede, mand. Det er der ikke så langt. Jo, der er meget langt. Men der er langt. Nej. Så går vi ind ad den store port. Og rammer så Burgels. Skudhuller, mand. Tjek det. Der stod her slagtet, mand. Thomas, prøv lige at tjekke det ned, mand. Fucking tower derovre. Ja, mand. Fuck, hvor er det bedre. Ja. Det er sgu ikke som de danske slotte. Christian 4 går hjem, mand. Nå nej, du er jo graven, mand. Ja, ruin, nej. Urin. Det er fucking sygt, det her. Det er vejen inden for borgen. Og det er ikke vejen, det er tip. Men ja, den er... Ja, det er bare hugget ud i bjerg. Og så er der... Så er det sådan bygget ind i bjerget. Det er ret syret. Nu prøver vi så at gå ind her. Man lige skal have de der solfilter og øjnene her. Så, yes, så kan man se meget bedre her. Men den ved godt, hvad der foregår her.
skal i fangekælderen. Yes. Det er godt nok lidt vildt det her. Og folde ud bord, campingbord. Det havde de sgu også dengang. De kunne godt lide camping. Det er også en fed form for ferie, hvis man gør det på Thomas og Tims style. Det duer bare. Se det der våbenskjold der, hvad der står deroppe. Og det er også der. Det er ikke helt den samme. Våbenskjoldet. Flyttet nok. Men hvorfor er det så ikke den samme, der er der? Ja, men det er Christian. Ja, jeg tror sgu... Gammel kong Christian den 5-tal der, han kan ikke helt følge med på det her. Ja, det kan du selv være. Kom og sut min... Nej, eller du må gerne komme og give mig en rundvisning. Så skal jeg også give dig en rundvisning. Der kan fandme være... se, der er kanonkugler, mand! Ja. Sygt. Ja. Der er også et tårn derovre. Prøv at se derovre. Nede i klippen. Nede i, mand. Ja. Så er der vores... Ja, der er voldtægt her. På åben gade. Eller åben slot. Det er lukket, fordi man skal faktisk betale for ligesom at få en guided rundvisning. Så det gør vi selv. Vi guider os selv, det er det, der... Vi guider os selv. Og det her, kære folkens, det er så en del af slottet. Yes! Jeg er bare en herregod guide. Hvis I så har lagt mærke til... Det er original trægulv fra renovationstiden. Fra Junkers musik-trægulv. Ja, og den er ikke sluttet nu. Renovationstiden, ja. Der er de er ved at anlægge en ny altan her. Fordi der er jo ligesom ikke nogen, vel? Prøv nu at se alle de der skodder fra vinduerne. Det må det bare være meget sygt. Og det her, det kan godt være, det er fangekælderen. Nej, måske det var så fucking fedt. Det er bare... Og det her, det er så skralderummet. Okay. Det lyder meget godt. Og så løb de tør for glas, så de brugte vinflasker i stedet. Eller, det ved jeg ikke, men det ligner godt nok sådan et par hænkesten fra en vinflaske. Men det er ret syret, det her. Undskyld, jeg ikke snakker så meget, men det er fordi, at jeg er begejstret. Har I set den drage, der stikker ud? En Gargamel-gargoyle. Gargoyle. Og der er også en lige over os næsten. Det her, det er faktisk Gargamels slot, så smølferne, vi finder dem lidt. Ja, om lidt. Vi skal lige ud i skoven. Og så er der, det er også dengang, det er køkkenbo, at de havde... Einengang, Oberschank, et eller andet. Yes, men det er... Aubergine derinde. Aubergine, ja, det kan man nok godt. Og blomster. Og de spises nogle af dem. De er også fra den gang. Ja. Hele lortet det er fra den gang. Det er bare middelalder det hele. Og så tager vi lige smuthullet her. Du kan bare se her. Ja, vi prøver lige det andet smuthul først her, fordi der er lige sådan et... Kan man her? Sådan nogenlunde. Nej, okay. Det kunne man så ikke. Vi kan også prøve et andet smuthul. Den anden smutvej, den prøvede vi i går. Der er en mur. Yes. Og nogle træer. Og en snegl. Der er den sten. Ja. Og der er lidt mere mur. Og det hedder ikke det. Det er fandme en fin borg. Men nu? Men nu er det her. Ja. Det er godt nok syret det her. Ja. Og der var vi så ikke op, fordi vi har ikke... Det er tysk arkitektur. Det er nemlig tysk arkitektur, når det er ældst. Og det er nemlig ældst. Eller deromkring. Den anden tror jeg er lidt ældre. Det er nemlig bare en gammel en. Og solsikker i vinduet. Hvordan tror du sådan noget
Hvad er det oldtidssten smager? Det må prøve. Nej, det er bare et stykke med mos på. Det er et mosstykke. Tjek det her. Ja, det er rimelig blødt. Ja. Meget mært. Meget mere. Jeg tror, det giver ondt i maven. Det tror jeg også. Jeg tager altså bare en gustikush. En gustikush, ja. Det er fandme sten. Tim, han har fået stenkage. Tysk stenkage. Eller middelalderborg. Eller i tænderne. De sidder stenene, mand. Så behøver du ikke nogen fyldninger, jo. Fuck det. Ja. Det er jo Aalborg, kommer jo over. Nå. Okay. Det var den vej rundt, vi kunne komme. Ja, det tror jeg også. Nu stemmer jeg for... Så stemmer jeg, vi får at gå op. Ja, det synes jeg. Vi stod og panden mod en mur. Det er altså ikke for sjovt, det her. Der er rømme langt ned. Det er for syret, det her. Jeg aner bare ikke lige helt, hvad jeg laver her. Det ser godt nok ud, som om det er ved at få rimelig meget sammen. Her var jeg nemlig ikke helt op. Ja.